Knækkede tænder hos hunde er et stort problem, og det er noget, vi ser rigtig, rigtig tit, og det er også noget, som hundene tit ikke viser tegn på. Se, den her lille hund, den har tykket i, radiatorrør og kaminen og alt, hvad den kunne komme i nærheden af, så den har knækket alle sine fire hjørnetænder, mælkehjørnetænder. Tit bliver ejerne meget overrasket, når vi opdager en knækket tand, og det kan typisk være, fordi hunde de ikke er særlig gode til at vise tegn på smerter fra mundhulen. Men en knækket tand, hvis der er hul ind til nerven, er smertefuldt for en hund. Også selvom den stadig spiser og stadig leger og stadig bærer sine pinde og gør, som den plejer. Og det skal behandles. Og det skal det enten ved, at den knækkede tand bliver fjernet, eller ved, at den bliver rodbehandlet. Der kan også være tilfælde, hvor tanden er knækket, så der ikke er helt hul ind til nerven, men tæt på. Vi så er nødt til at lave en anden form for tandbevarende behandling, enten med det, vi kalder en vital overkapning, eller med en beskyttende lak eller fyldning simpelthen. Det, man også skal være opmærksom på, er, at når en tand knækker, og der bliver adgang ind til nervehulen, så bliver nervehulen næsten som en motorvej for bakterier op i kæbebenet, så der kan hurtigt udvikle sig en stor og smertefuld tandbyld, som også kræver behandling. Så selv når man har en død tand med en død tandnerve, hvis der er hul igennem, så skal det behandles.